Marisa, og velkommen til den her video. Den her nye playlist, ja, jeg ved godt, at I laver mange playlister, men jeg har jo vant, jeg er god, så jeg kan holde styr på dem. Den her nye playlist handler om, hvor jeg roser, siger, hold kæft, det er godt gået. Til for eksempel random, mine venner, og nogle de professionelle YouTubere. Så ja, lad os komme i gang. Den her episodes hovedperson er Torben. Åh, det er fedt. 17 subscribers har du på 3 måneder, tror jeg nok. Det er virkelig fedt. Du laver fede videoer. Pro Cycling Manager. Skal snart starte FIFA 15. Kan optage på PlayStation. Jeg er misundelig. Ja, jeg har min... ja, der er min mikrofon. Ja, der blev lyden så lige lidt højere, håber jeg. Ellers er det ikke der, mikrofonen er. Men det er mega fedt. 17 subscribers. Du laver mega fede videoer. Jeg kan godt forstå de 17 subscribers. Du er en mega fed YouTuber. Så her kommer de 3 grunde til, jeg tror, du har 15. Eller 17. Du er i hvert fald gået op 4 subscribers har du fået på 2 dage. Det er mega fedt. Her er de 3 grunde til, at jeg tror, du har så mange. Allerførste ting, der er super fedt ved din kanal. Du laver enormt gode videoer. Du laver forskellige videoer, du skiller dig ud af mængden. Jeg lavede også en video med det. Man skal huske at skille sig ud af mængden. Du laver Pro Cycling Manager. Jeg har godt nok ikke set særlig mange, der laver Pro Cycling Manager. 2014 endda. Bortset fra Mr. Forsen. Men ellers så har jeg faktisk ikke set andre. Game Day Tycoon. Den eneste, jeg har set, det er dig. Og Mikkel Wolf, også kendt som Just Got Reborn. Så ja, det var den første ting. Nummer 2 ting, der er super fedt ved din kanal, det er, det er ikke dig, der bestemmer det her. Du deler din kanal med os, mig, dine fans, dine seere. Du deler din kanal, for eksempel den her Fremtiden 15 Soft Special, du har lavet. Du har 17 nu, men den video, du har lavet her, der sagde du ikke. Okay, nu vælger vi Brøndby og laver en karriere med det. Du sagde, vil du være, jeg lader jer derude bestemme, hvad vi skal lave. Så skriv det ned i kommentaren. Og til jer Tordenfans, der ser med på min video, husk at ind og tjek hans video ud. Han har ikke så mange kommentarer på den video, her hvor jeg laver den her video. Jeg ser video mange gange. Men ja, det var nummer 2 ting. Nummer 3 ting er, at du udgiver dagligt. Så folk, dine seere, dine fans, ved, hvornår de kan vende videoer. Cirka hver anden dag. Og måske hver dag. Men så kommer der måske kun én video ud. Hver anden dag, så kommer der måske 2 videoer på en dag. Det er mega fedt. Har mega fed kanal, men den her video er desværre ved at være slut. Så tak fordi I så med i min episode 1 af min allerførste playliste. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal kalde den. Jeg tror, den hedder Ros til Y. Y står for YouTube. Ja, det er det, den skal hedde. Ros til Y. Det er det, den her playliste skal hedde. Men tusind tak fordi I så med. Hej.